Landet på den anden side. Det er altså meningen, at sommerfugle skal flyve, sagde Kat. Det skulle du også tage at gøre. Hvorfor skulle jeg det, når jeg har dig til at bære mig rundt som en rigtig prinsesse? På den måde kan alle bedre se, hvor smuk jeg er. Og desuden så spiser du jo ikke sommerfugle, vel? Nej, Kat spiste ikke sommerfugle, og sammen strejfede de to venner rundt i landsbyen hele dagen. Men i dag sagde sommerfugl: vi har været alle steder, vi har set alting. Jeg keder mig. Nej, vi har aldrig været over på den anden side af den dybe slugt, sagde Kat og spejdede over den meget lange hængebro, der førte over til den anden side. En frø, der sad ved siden af broen, hørte, hvad de sagde. Ja, I må meget undskylde, men jeg kunne ikke undgå at høre, hvad I snakkede om. Tænk, at ingen af jer har været over på den anden side. Så ved I ikke, at der er et fortryllet land for enden af den meget lange hængebro. Det er helt anderledes end her. Himlen er grøn, og træerne er blå. Nej, sagde sommerfugl. Det kan ikke passe. Jamen, det er sandt. Og bjergene, de er lyserøde. Og vandet i floderne og søerne, det er rødt. Det kan ikke passe, mumlede Kat. Det lyder fantastisk, sagde sommerfugl. Hvem bor i det land? I det fortryllede land, der hersker den store frøkonge. Og han er ikke nogen almindelig frø. Hvordan det? Han er gylden. Den gyldne frøkonge. Og det er altså ikke, fordi jeg vil prale, men jeg tilhører som en den kongelige familie. Næh, er det virkelig rigtigt? Måbede Kat. Sommerfugl og Kat var meget imponeret. Er der mange sommerfugle, der overspurgte sommerfuglen nysgerrigt? Fortæl os om sommerfuglene. Frø sukkede. Jeg er ked af at sige det, men sommerfuglene i det fortryllede land er meget triste at se på. Slet ikke så farverige som dig. De er bare sorte og hvide. Og det er der jo ingen, der synes er spændende i et land, hvor der er så mange farver. Ikke engang børnene gider at se på dem. Hvor er det dog trist, sagde sommerfugl. Hør her, Kat. Skulle vi ikke besøge det fortryllede land og vise dem, hvor smuk en sommerfugl kan være? Skulle jeg gå over den skrækkelige lange bro? Aldrig i livet, gispede Kat. Og du flyver jo ikke, sagde Frø. Og jeg krydser ikke en forfærdelig lang bro, sagde Kat. Den nat kunne sommerfugl ikke sove. Hun lå og tænkte på det fortryllede land, hvor den gyldne frøkonge herskede. Hun forestillede sig blå træer og lyserøde bjerge under en grøn himmel. Men det mærkeligste var de stakkels sommerfugle, som kun var sorte og hvide. Men var det synd? Jeg vil over til det fortryllede land, sagde sommerfuglen næste morgen til Frø og Kat. Jeg vil vise dem, at sommerfugle kan være farverige og smukke. Jeg bærer dig i hvert fald ikke, sagde Kat. Ha, du er da bare en bangebukse, Kat. Så flyver jeg da bare selv. Ja, jeg gør så. Og så slog sommerfuglen med sine vinger, og i store cirkler løftede hun sig op i luften. Kat syntes, at hun så endnu smukkere ud, når hun fløj. Husk at komme tilbage og fortælle os om alt, hvad du oplever, sagde han. Frø spekulerede. Nu hvor jeg tænker over det, så kan det godt være, at der alligevel er nogle enkelte sommerfugle, som har farver. Og måske er der nogle af træerne, der faktisk er grønne. Og ja, måske. Det finder jeg snart ud af, sagde sommerfugl og løftede sig højt op over den meget lange hængebro. Tegn din egen bro over kløften. Hvis du skulle bygge en bro over kløften, hvordan skulle den så se ud?